Du træner. Du spiser mindre. Du gør alt rigtigt. Ligevel sitter fedtet igen. Specielt på magen. Og det værste, du begynder at tænke, at det er dig, det er noget galt med. Men én ting må være krystalklar, før vi fortsætter. Problemet er ikke dig. Problemet er, at kroppen din tror, du prøver at overleve. Ikke at brænde fedt, men overføre bærer sin stille skam, som forsnakker om. Følelsen af at have været stærk engang. At se kroppen forandre sig. Sagte, men sikkert. Og ikke klart at stoppe det. Bukserne strammer. Energien er væk. Og træningen, som engang gav resultater, virker pludselig meningsløs. Du spiser mindre, du træner mere, og du ser 0 fremgang. Det føles som om kroppen har skruet af bryteren for fedtforbrænding, og på mange måder er det akkurat det, som sker se. Kroppen din er ikke lavet for æstetik, den er lavet for overlevelse. Når du lægger dig i et konstant kalorieunderskud, tolker kroppen det som en krise, som sult. Og hvad gør den da? Den kutter alt, som ikke er livsnødvendigt. Første, som rykker. Fedtforbrændingen. Du kan spise lite og træne mye, men hvis kroppen er i overlevelsesmodus, vil den holde på fedtet som en forsikring. Den skruer op kortisol, den sænker testosteron, og den struber T3-produktionen i skjoldbruskkirtlen, hormonet, som styrer farten på forbrændingen din. Alt dette bekræftes i publicerede studier inden fysiologi og hormonregulering. Og vi ser det hver uge hos mænd, som prøver alt, men sitter fast. Du har sikkert set det selv. Kompiser, som prøver 5,2, keto, faste. Alle disse desperate forsøgene på at kickstarte noget, som egentlig er stængt ned. Resultatet. Kroppen holder på det, den har. Magen bliver. Energien forsvinder. Motivationen kollapser. Og følelsen af at mislykkes vokser. Ikke fordi du mangler indsats, men fordi du følger et system, som aldrig var lavet for mænd over 40 med hormonelle ændringer og højt stressniveau. Dette handler ikke om at jobbe hardere. Det handler om at jobbe smartere. Det handler om at forstå, hvad kroppen din faktisk trænger for at give slip på fedtet, og hvordan du kan bygge en krop, som jobber med dig, ikke imod dig. Og det er det, vi skal gøre nu. Trin for trin. Med videnskab, erfaring og en plan, som faktisk respekterer virkeligheden din slut og sulte. Start og stimulere. De fleste mænd, som vil ned i fedt, starter med én tanke. Spis mindre. Og jo dårligere resultaterne bliver, jo mere kutter de mat, energi, livskvalitet. Helt til kroppen svejer med total stagnation. Og her er sandheden, som de færreste forstår. Det er ikke underskuddet, som brænder fedt. Det er, hvordan kroppen reagerer på det. Når du lever i et langvarigt kalorieunderskud, sker det noget dybtgående i kroppen. Leptin, hormonet, som fortæller dig, at du er mæt, falder. Grelin, hormonet, som skriger efter mat, øger. Kortisol går op, testosteron går ned. T3 fra skjoldbruskkirtlen sænkes. Metabolismen går sagtere, og kroppen begynder ikke at forbrænde fedt. Den holder på det, fordi den tror, det er krise. Dette her er ikke en teori. Det er dokumenteret i studier, blandt andet fra JSN 2021, som viser, at mænd i moderat kalorieunderskud med højprotein kosthold og styrketræning bevarer muskelmasse, øger fedtforbrændingen og opretholder hormonbalancen. Kontrasten er brutal. De, som kutter for mye og træner for hardt, mister muskelmasse, sænker forbrændingen og får kroppen til at slå alarm. Og her ligger nøglen. Det er forskel på kalorieunderskud og energimangel. Et kontrolleret underskud fortæller kroppen, at den skal bruge lagret fedt. Men energimangel fortæller kroppen, at den må overleve, og der kutter den alt, som ikke er akut livsnødvendigt, inkluderet fedtforbrænding. Derfor jobber vi med cykluser. 4-6 uger med moderat underskud. Det rater en refeed. En periode, der du justerer op kalorier kontrolleret for at nulstille hormonerne og give kroppen tryghed. Dette gør, at kroppen tør at slippe fedt. Du holder på muskelmasse, du får mere energi, og du slutter at føle dig som en zombie, som lever på kaffe og viljestyrke. Dette er ikke motiverende prat, det er fysiologi, og det er derfor, du ser mænd, som træner mindre, spiser mere strategisk, og fortsat går ned mere fedt end de, som sulter sig uden pause. Fordi de følger biologi. Ikke panik, det høres kanskje modstridende ud. Du vil ned i fedt, men får besked om at bygge muskler. Ligevel er dette det mest undervurderede og kraftigste steget mænd over 40 kan tage. Fordi muskler ikke bare er for æstetik, de er metabolsk aktive væv, de spiser fedt, de øger forbrændingen din. Og de snur kroppen fra fedtlagringsmodus til fedtforbrændingsmodus. Når du træner styrke, sker det noget med kroppen på celleniveau. Du skaber små mikroskader i muskulaturen, og for at reparere disse, bruger kroppen energi ikke bare under økta, men i timevis etterpå. Dette kaldes EPOC, Excess Post-Exercise Oxygen Consumption, og det er her den virkelige fedtforbrændingen sker. Ikke under træningen, men etterpå, når kroppen jobber med restitution, hormonproduktion
og muskelreparation. Kinesiologien forklarer det enkelt. Styrketræning med baseøvelser aktiverer store muskelgrupper og tvinger kroppen til at bruge både oxygen og glukose, og dermed øger du både insulinfølsomhed og forbrændingsrate. Det er ikke bare fedt, som forsvinder, men det er hele måden kroppen din bruger energi på, som forandres. En studie publiceret i PubMed 2019 fulgte mænd, som trænede 3 styrkeøgter per uge i 12 uger uden cardio. Resultatet? Signifikant reduktion i fedtmasse, øget muskeldefinition, mere energi. Og dette var mænd, som tidligere havde slidt med at komme i gang eller se fremgang med traditionelle metoder. Strukturen er enkel. 3 fuldkropsøgter i UK. Rundt 45 minutter per øgt. Fokus på baseøvelser, markløft, knæbøj, bænkpres, rowing, militærpres. Øvelser, som rekrutterer flere muskelgrupper samtidig og aktiverer centralnervesystemet. Du trænger ikke fancy apparater. Du trænger progressiv belastning. Det vil sige løft lidt mere, lidt tyngre, lidt smartere, uge for uge. Og her er det magiske. Når du bygger muskler, øger du ikke bare styrke og form. Du giver kroppen din et nyt sæt med værktøj. Du reducerer risikoen for skader, øger testosteron naturligt og bygger et indre miljø, som prioriterer fedtforbrænding, ikke fedtlagring. Dette er, hvordan mænd over 40 forandrer kroppen uden at sulte se eller løbe maraton. De bygger muskler og lader musklerne gøre jobben. Dette er et af de største paradokserne for mænd, som prøver at gå ned i fedt. De tænker, at resultaterne skabes i løbet af selve træningsøgter. At det handler om at svætte mere, løbe længere, presse hardere, men den virkelige fedtforbrænding sker ikke, når du træner. Den sker i timene og dagene etterpå, hvis du giver kroppen rigtig stimuli og rigtig restitution. Efter en effektiv træningsøgt, særlig styrketræning, aktiveres kroppens restitutionssystemer. EPOS, det øgte oxygenforbruget efter træning, gør, at du forbrænder mere energi, selv i hvile. Hormoner som væksthormon, GH og IGF-1 øger, og mitokondrierne, cellernes kraftværk, intensiverer fedtoxidationen. Med andre ord, kroppen din fortsætter at jobbe længe efter, at du har lagt vægterne ned. Problemet er, at mange mænd fylder ugene sine med lavintensiv cardio, dag efter dag. De tror, det er trygt og brænder fedt. Men realiteten er, at langvarig cardio med lav intensitet kan sende kroppen i sparemodus. Særligt hvis det kombineres med lidt mat og lidt søvn. Resultatet: forbrændingen stagnerer, musklerne forsvinder og magen forbliver. En langt mere effektiv strategi er at kombinere styrketræning med NEAT, det vil sige hverdagsbevægelse, going, ståing, små bevægelser i løbet af dagen. Dette øger det totale kalorieforbruget uden at belaste nervesystemet. Og en gang i ugen lægge ind en kort, intensiv intervalløgt, for eksempel 6x30 sekunder med høj intensitet og pauser mellem, end det holder for at trigge fedtmobilisering uden at tømme dig for energi. Jeg har set det gang på gang hos klienter. En mand på 49, som trænede 3 gange i ugen og gik 10.000 skridt dagligt, kuttede 8 kilo fedt på 3 måneder. Ingen ekstreme duetter, ingen udmattende øgter, bare rigtig balance mellem stimulering og restitution. Fordi kroppen trænger ikke mere kaos, den trænger rytme, og en rytme, som respekterer restitution, giver resultater, ikke bare på vægta, men i hovedet, i energien og i motivationen. Fedtforbrænding er ikke en knap, du trykker på under træning. Det er en proces, kroppen starter, når den føler sig tryg. Og tryghed skabes ikke i panikmodus, men i balance mellem intensitet og hvile. Det er der magien sker mellem øgtene, ikke i dem. De fleste mænd, som sliter med at holde sig til en plan, tror problemet er mangel på disciplin. At de retter slet ikke er stærke nok. Men sandheden er langt mere kompleks og langt mere tilgivende. For det handler ikke om vilje. Det handler om biologi, om hormoner, som er i ubalance, og om et nervesystem, som er udmattet efter 10 år med stress, lidt søvn og dårlig drivstof. Når kroppen mister evnen til at kende ægte mæthed, er det ikke fordi du mangler kontrol, og det er fordi systemene, som skal regulere appetit og sult, er ude af balance. Leptin, hormonet, som skal sige du er mæt, bliver mindre effektivt. Kroppen udvikler leptinresistens. Insulinfølsomheden falder, og i stedet for at kende dig tilfreds efter et måltid, kender du dig enten tom eller fortsat sulten. Studier inden fysiologi og ernæring samt data fra NASM viser, at søvnunderskud, kronisk stress og et kosthold rigt på ultraprocesseret mat svækker kroppens naturlige mæthedssignaler. Det gør, at du hele tiden er på jagt efter mere mat, ikke fordi du trænger det, men fordi kroppen ikke længere ved, hvordan den skal sige stop. Og dette forklarer mye. Det forklarer, hvorfor du kan spise sundt i flere dage, og så pludselig sprække. Hvorfor du føler dig motiveret om morgenen,
men mister kontrollen om kvælden. Det er ikke karakterbrist, det er hormonel ubalance. Og løsningen er ikke mere viljestyrke. Løsningen er at give kroppen signalene, den trænger for at genvinde kontrollen. 3 ting gør en enorm forskel. Først søvn. Ikke bare hvor mye du sover, men kvaliteten. 7-8 timer sammenhængende søvn giver kroppen tid til at regulere leptin og grelin. Det andre er måden, du starter dagen på. Protein og fedt til frokost, ikke raske karbohydrater. Dette stabiliserer blodsukkeret og reducerer cravings. Det tredje er mikronæringsstoffer. Magnesium, særligt gennem mat som mørk chokolade, nødder, spinat og bælgfrugter, bidrager til at regulere nervesystemet og giver bedre appetitkontrol. Dette handler om at give kroppen det, den trænger for at gøre jobben sin. Når hormonerne dine fungerer, trænger du ikke kæmpe mod dig selv. Du trænger ikke gå sulten. Du trænger ikke frygtesprækkende, fordi du har genoprettet det, som virkelig giver kontrol. En krop, som ved, når den har fået nok. Og det starter ikke med et nyt kosthold. Det starter med at respektere fysiologien bag sult, mæthed og energi. Det er da du begynder at vinde. Ikke mod dig selv, men med dig selv. Testosteron er mere end bare et kønshormon. Det er et kraftværk. Et signalmolekyl, som påvirker alt fra fedtforbrænding og muskelvækst til energi, fokus og til og med selvfølelse. Og likevel er det en af de første tingene, som kollapser, når mænd prøver at gå ned i fedt på fejl måde. De kutter kalorier, øger træningsmængden, og kroppen sværer med at dreje i nødbremsen. Hormonelt, det mange ikke skjønner, er, at lav testosteron ikke bare betyder lav libido. Det betyder lav fedtforbrænding, øget levring rundt mage og bryst, lavere muskelmasse, og en krop, som slider med åsvar, uanset hvor mye du træner. Mekanismen er klar. Testosteron fremmer lipolyse, processen, der fedtcellerne slipper fedtet sit. Samtidig aktiverer det muskelproteinsyntese, nøglen til at bygge og bevare muskelmasse. Når testosteron falder, stopper begge disse processerne op. Du går ikke fremover. Du går i cirkel. 1,35 begynder testosteronniveauet at synke naturligt med omtrent 1% per år. Men det, som virkelig skyver det ned, er stress, søvnmangel, dårlig kosthold og, ironisk nok, overdreven kalorieunderskud. Når kroppen tror, det er fare, skruer den af produktionen. Den prioriterer overlevelse, ikke ydelse, ikke fedtforbrænding, ikke definition. Derfor må fokuset ændres, ikke mod lavere kalorier, men mod højere testosteron. Det starter med styrketræning. Ikke isolationsøvelser, men baseøvelser, markløft, knæbøj, bænkpres, som aktiverer store muskelgrupper og giver hormonel respons. Det fortsætter med ernæring. Zink og vitamin D er afgørende for testosteronproduktion. Mangel på disse betyder stagnation, uanset hvor perfekt matplanen ser ud på papiret. En anden strategi, som giver effekt, er natfasting. 12-14 timer mellem sidste måltid på kvælden og frokost næste dag. Dette giver kroppen bedre hormonbalance, særligt hvis det kombineres med lavt alkoholindtag, ikke mere end 2 gange i ugen. Alkohol sænker testosteron midlertidigt, men kronisk indtag kan gøre det permanent. Pointet er dette. Du trænger ikke presse kroppen hardere. Du trænger at give den tillid, stabilitet og de signalene, den genkender som tryghed. For det er først, da testosteronet dit stiger, og med det kommer forbrændingen tilbage. Musklerne reagerer, magen begynder at slippe. Take it, og du går fra at føle dig tom og slitten, til at kende dig stærk igen. Ikke bare i kroppen, men i måden, du møder hverdagen på. Dette er ikke motivation, det er hormonel strategi. Og for mænd over 40 er det forskellen mellem stagnation og fremgang. Når mænd over 40 ikke ser resultater, er det let at tro, at kroppen har givet op, at forbrændingen er død, at det er for sent. Men det du egentlig ser, er konsekvensen af fejl strategi, ikke fejl mand. Og når du forstår det, kan du begynde at gøre ændringer, som faktisk giver effekt. Ikke over natta, men over tid, med en plan, som angriber årsagerne bag stagnationen, hormonelt, metabolsk og praktisk. De 5 trinene, vi har gået gennem, er ikke tilfældige råd. De er en helhetlig strategi. Et system designet for kroppen, din slik, den faktisk fungerer 41. Ikke slik, den fungerer det som 25-åring. Ikke slik, den vises i reklamer, men slik, den responderer i virkeligheden. Med ægte stress, ægte ansvar og en krop, som ikke tåler kaos. Den trænger struktur på kroppen, din er som et varmesystem, og du kan ikke forvente varme, om termostaten er skruet ned. Testosteron, skjoldbruskkirtelhormoner, leptin, de er bryterne, og når du optimaliserer dem, sker det noget. Forbrændingen går op, energien kommer tilbage, du sover bedre, træner smartere, spiser mere bevidst, ikke perfekt, men strategisk. Og kroppen svarer. Dette støttes af flere studier, blandt andet en publiceret i JSN 2022, som fulgte mænd over 40, som fokuserede på 3 ting: styrketræning, proteinrig kost og søvn.
Resultatet? En fedtandel, som sank med 7-12% på bare nogle måneder, uden ekstreme diæter, uden cardio i timevis, bare ren videnskabelig baseret strategi, anvendt i praksis. Jeg tænker på en klient, 62 år gammel, projektleder, 2 barn, 65 timers uge. Han kom til mig udmattet, tom, fuld af skepsis. 4 måneder senere havde han mistet 10 kilo fedt, uden at tælle kalorier manisk, uden at give op fredagspilsen. Han gjorde det ved at respektere biologi, ikke presse vilje, og resultatet var mere end en krop i bedre form. Det var følelsen af at have kontrol igen. Så nej, du trænger ikke et nyt kosthold. Du trænger en ny forståelse, en ny måde at se kroppen din på. Ikke som et problem at fikse, men som en maskine, som endelig får rigtig drivstof, rigtig stimuli og rigtig tid til at fungere. Og når det sker, når du virkelig samarbejder med kroppen, ikke kæmper imod den, der tørker du fedtet. Ikke motivationen, der vinder du tilbage det, som aldrig var tabt, bare glemt. Når du ser mænd, som ændrer kroppen 1,40 meter, handler det ikke om, at de er heldigere, stærkere eller mere disciplinerede. Det handler om, at de sluttede at følge tilfældige råd og begyndte at følge et system. Et system baseret på, hvordan kroppen faktisk fungerer med alderen. Et system, som forstår hormoner, restitution, sultkontrol, og at fedtforbrænding ikke er et resultat af panik, men af præcision. Du har lært, at kroppen din ikke er mod dig. Den beskytter dig. Men når den tror, du er i krise, enten fordi du sulter dig, træner fejl, sover lite eller lever i konstant stress, så svarer den med stagnation, med fedtlagring, med træthed, med sult og tab af muskelmasse. Og det sker selv, om du gør alt rigtigt. Fordi det du gør, kanskje, er rigtigt for en krop på 25. Men ikke for den du lever i nu. De 5 trinnene vi har gennemgått giver dig et vejkort ut av dette. Ikke et mirakel, ikke en snarvej, men et rammeværk, som gør, at kroppen din kan give slip på det, den holder fast ved, fordi du ikke længere trigger overlevelsesresponsen. Du giver den tryghed, struktur, styrke, og med det kommer resultatene. Ikke bare på vægta, men i måden du bærer dig på, taler, sover, lever. Det handler ikke om perfektion, det handler om progression. Og må forstå, at kroppen din ikke trænger mere viljestyrke, den trænger et miljø, som tillader ændring. Det begynder med mad, som støtter hormonerne dine, ikke krangler med dem. Det fortsætter med træning, som bygger, ikke tømmer. Og det stabiliseres med søvn, stresshåndtering og en rytme, som kroppen kan stole på. Når du bygger det miljøet, begynder kroppen at jobbe med dig. Du mærker det i skuldrene, som strammer skjorter igen, i energien, som varer ud over dagen. I trapper du ikke længere, frygter. I spejlet du slutter at undgå, fordi kroppen ændrer sig, og med den selvtilliden, respekten, roen. Og du skjønner, at det aldrig handlede om at være perfekt. Bare om at forstå og følge systemet, som faktisk fungerer. Dette er ikke slutten. Det er startpunktet. Ikke for en ny diæt, men for en ny måde at leve i kroppen din på. En måde, som ikke bare fjerner fedt, den genopretter kraft, klarhed og kontrol.